sød lille pige, som alle holdt så meget af. Men den, der elskede hende højst, var hendes bedstemor. En gang gav hun hende en kyse af rødt fløjl. Hun kunne så godt lide den, at hun havde den på hver evig eneste dag, og så blev hun til Rødhætte. En dag sagde hendes mor til hende: Her, Rødhætte, her har du en flaske vin og noget kage. Tag hen til bedstemor. Hun er syg. Du må hellere tage afsted nu, inden det bliver mørkt. Bliv på stien. Når du kommer ind til hende, så husk at sige godmorgen. Jeg skal nok huske det hele, mor. Bedstemor boede dybt inde i skoven. Rødhætte var kommet et stykke vej ind i skoven, da hun mødte ulven Geo. Goddag, min lille ven. Goddag, herr Ulv. Hvor skal du hen med den fine kur? Jeg skal hjem til min bedstemor. Hun bor i Grønland. Ulven tænkte, at hun så da lækker ud. Hvis han nu var listig, kunne han æde både bedstemoren og Rødhætte. Den stokkede hende en lille smule og sagde den: Hey, skal du på alt det fine natur omkring dig? Rødhætte tænkte, at det ville hun gerne. Han kom hen til bedstemoren. Det er Rødhætte, jeg har vin med, luk nu op. Åbn nu døren selv, jeg er syg. Døren sprang op, og uden at sige et ord, gik den hen og åd bedstemoren. Så klædte han sig ud som bedstemoren og lagde sig ind i sengen. Rødhætte havde fået nok af naturen og begyndte at gå hen imod bedstemors hus. Døren stod åben. Hun gik ind og råbte, Godmorgen. men fik intet svar. Så gik hun hen til sengen og sagde, Hvad så bedste? Rødhætte undrede sig over, at Bedste slet ikke lignede sig selv. Hvad sker der for dine ører, mand? Det er så jeg bedre kan høre dig. Jamen, hvorfor er dine øjne så store? Det er så jeg bedre kan se dig, min ven. Hvad sker der så lige for din store mund, var? Det er så jeg bedre kan æde dig. Så lagde ulven med sin store mave sig til at sove. I samme øjeblik kom Jørgen forbi. Ikke dog den gamle kone, der snokker. Jeg må hellere se, om der er noget galt. Jægeren ind i huset og så ulven ligge i bedstemors seng. Han skulle lige til at skyde den, men så kom han i tanke om, at den sikkert havde ådt bedstemoren, og valgte at skære dens mave op. Tusind tak! Det var så lidt. I dag sagde hendes mor til hende: Her, bedstemor. Nej. Rødtet. Hvad gør det for dine ører i dag, mand? Det er så jeg bedre kan øde. Har jeg bildæk? Er min navle væk? En smule overflødigt spækket. Claudia! Han skulle lige til at skyde den, men så kom han i tanke om, at den sikkert havde ådt bedstemoren. Sille, du skal komme ind i huset, når hun siger det. Stopper. Er du klar? Okay, du Så ligger der skal bare vi ovenpå igennem. mig. Ej. Det sagde klik, jeg håber altså ikke, den her seng flækker. En lille sød pige, som alle havde så meget af. Og et blik kom jægeren forbi. Sikke det der. Og begyndte at gå hen imod bedstemors hus. Døren stod åben,